Det danske firma Danmatech har udviklet en minidumper, der gør tungt arbejde nemmere end nogensinde. Navnet er Contractor. Det nye ved Contractor er styretøjet. Det fungerer, så føreren uden problemer kan styre op til 1 ton med 1 hånd. Vi har en relativt smal vendradius, som gør, at den også er nem at komme omkring med, rundt om hjørner og så videre, uden at du egentlig skal skubbe den rundt ved hjælp af din egen vægt. Der skal bruges langt færre kræfter. Det er rigtig godt for de folk, der skal gå og arbejde med det. Det er langt nemmere. Vi har bevidst udviklet Contractor, så det er nemmere at køre end andre minidumper på markedet. Virksomheder, som kører med Contractor, de sparer både tid og penge, og deres medarbejdere bliver ikke nedslidt. Det er en fordel for alle parter. En af de kunder, der har opdaget fordelene ved Contractor, er Horsens Kommune. Kommunen har allerede købt de første 2 minidumpere med sakselift. Vi kan stille en container ud på vejen, så kan den læse op i med det samme, så vi ikke skal have en kranbil til at læse det en gang til. Vi kan spare nogle mandetimer, og så kan vi være skarpere på prisen. Vi kan fylde en container hele vejen rundt. Vi kan tippe af direkte i containeren, uden at skulle skovle af. Tippe af direkte på ladet af bilen. Det er smart, fordi at, det er jo kroner og øre i bund og grund. Det kan i den sidste ende betyde, at en lastbil kun skal lave 1 afhentning i stedet for 2. Det er Mads Strøm Christensen, der har fået ideen til Contractor og producerer den på fabrikken i Skive. Han glæder sig både over det ydre og det indre. Jamen, vi bruger kun kvalitetsprodukter i vores maskine, såsom ventiler fra Volvo, hydraulikpumper fra Danfoss og benzinmotor fra Kohler, som er de 3 bærende dele i vores maskiner. Danmatech sælger Contractor i hele Europa. Og mens den lille maskine tager det hårde arbejde rundt omkring, udtænker Mads Strøm Christensen nye modeller. Jamen, vi er jo først lige begyndt, og der er jo mange, som udfører tungt arbejde, og for dem vil vi gerne gøre hverdagen lettere. Så der skal nok komme flere nyheder for os.